Velkommen til, og nu kommer I til at se en kort lille video, hvordan man kan bruge YouTube til at lave en mundtlig præstation. Det kan være et fagligt foredrag, en mundtlig aflevering, ja, hvad som helst. Og der kan du bruge YouTube ikke kun til at lægge video op, men du kan rent faktisk også optage videoer. Det skal jeg lige vise dig her. Jeg er allerede logget ind med min YouTube-account, og så klikker jeg så på Upload. Og se, så kommer der to muligheder. Upload video. Jeg har ikke lavet nogen video nu, så det må jeg nok hellere. Så vælger jeg optage fra webcam. Og der var jeg så med. Og hvis der kommer sådan nogle, vil du tillade, at mikrofonen bliver brugt og webcamen bliver brugt, så skal du bare sige ja. Fordi det er du interesseret i, for du vil bruge kameraet, og du vil bruge mikrofonen i computer. Men den gik altså rent igennem, og så klikker jeg på klar til optagelse. Og så optager YouTube rent faktisk en video nu. Og når jeg er så færdig med den, så klikker jeg så lige hernede, så stopper den videoen. Og nu tænker den lige en lille smule, forbereder eksempelvisning, så kan man tjekke, om den her video var god nok. Se, får en række muligheder. Jeg kan klikke offentliggøre, hvis jeg bare er super sikker på, at den er god. Jeg kan klikke på vis eksempel, eller jeg kan optage igen, hvis jeg prøver forfra. Men vi prøver at vise eksempel. Og så optager. Ja, og det var jo ganske flot. Og jeg er parat til at offentliggøre det. Den udgiver den. Jeg skal give den titel, test. Noget jeg kommer til at bruge. Også fylde beskrivelser, tags og alt muligt. Skal den være offentlig, skal den være skjult, så dem eller privat. Det kan du også vælge. Og så ned på gem ændringer. Ja, og så venter du lige 5 minutter, og så skulle den gerne dukke op på din kanal. Her kan man lige se min kanal, den er ikke dukket op nu. Venter lige 5 minutter. Ja, og der er så gået 5 minutter, og min video er allerede oppe. Jo længere videoen er, jo længere tid tager det så, før den rent faktisk så bliver udgivet. Så hvis det er en lang video, kan det godt tage lidt længere tid end 5 minutter. Så nu kan den afspilles. Og så optager. Og vise selvfølgelig i stor skærm. Så hurtigt er det rent faktisk at lave en videopræsentation. Ønsker du at dele den med andre, eller vise den til andre, jamen så ved at klikke på del, så kan du lige finde linket til den her nede. Højreklik, kopier link, og så send den til hvem du har lyst til. Så super enkelt er det simpelthen at lave en video.